Jeg hedder Fie, jeg er 22 år gammel, bor i Sydhavn, og jeg kan godt lide at være på Ex on the Beach. Ah! Ja, talent. I skal bare vælge fem dyr, og så siger jeg nogle dyrlyd. En elefant. Okay, en ulv. Der er intet talent over det. Det er den samme lyd, hun siger til alle dyrene. Ja. Så vil vi gerne høre, hvad din holdning er til hungersnød. Det der Hunger Games, hvor der er det der spil. Det er ikke helt usynligt. Jeg synes, at det er sygt, der har findes nogle spil. Og jeg synes, det er fedt, at vi har fået en film omkring det. Ja, det er noget. Det er samme boldgade i hvert fald. Ja. Enig. Amen.